år. Ja, jeg var oppe og slås med han Susie. Hun var meget ond. Solen skinnede lige i øjnene på mig, og jeg blev blændet. 7 år vi. Hun er godt nok. Hun er pæn, men hun er jo ren ondskab, siger jeg. Ja, som I kan se, så er jeg jo kommet i godt humør igen. Og det er jo dejligt. Men ham Ole-vampyren, ja, han er en skidt person. Han har en dårlig, negativ aroma. Jeg kan ikke klare det. Altså, træls at nogle personer skal have det sådan, så solen kommer frem igen, ja. Men nu har jeg jo som sagt det rigtig godt. Jeg tror allerede, der er en by på vej. Jeg døde her til sidst, fordi solen var så skarp. Jeg kan ikke tåle